Hallo så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille Actors Tycoon, og vi skal have en eller anden worker. Jeg ved ikke, hvor langt vi når i dag, det bliver nok sådan noget. Okay, så nu er der en kameramand, der hedder Jakob. Og han filmer ikke noget. Vi skal have 30, så vi kan tage worker 2, og så kan det være, at vi kan få en eller anden. På en eller anden, der laver noget mere. Kom så, 30. Så er der worker 2 før. Så er der activator. Movie director, hvad koster det? Nej, det kommer ikke til at ske. Skal vi have noget lys? Jeg tror, vi kører det andet lys bagefter. Og nu skal vi se. Jeg synes, det går en lille smule langsomt. Nu er 50. 150. Man kan også opgradere dem, eller hvad? Så får hvis jeg nu så kræver selvfølgelig nogle penge. Men så får jeg 15 penge for ham. Okay. Og det her, det er Robert selv to gange. Fast workers. Nej. Hvis man nu gerne vil købe den her, for eksempel, er meget godt til det. Det kommer ikke til at ske. Vi kører noget green screen. Og en green screen. Og så kører vi en kameramand 2, tror jeg. Ja. Og hvad hedder han? Nå, det er bare kamera. Der er ikke nogen, der styrer det kamera, eller hvad? Det er bare robotagtigt. Hvad er det? Det er worker 3. Vi skal have worker 3. Vi skal have worker 3. Kom så. Flere penge. Aktaluk, og sådan der. Nu slås det. Jeg tror, nu skal jeg se, hvor langt er den her. Jeg ved det ikke. Vi må lige, hvis jeg kører nogle sæder. Hvad skal vi så? Kan vi købe lys 4 eller worker? Jeg tror, vi tager workeren først. Er der noget specielt ved den her verden? Vi kan udforske lidt. Der er et eller andet derovre. Ja, vi køber lige workeren, inden vi går derovre. Se mikrofonen. Brian, okay. Det er måske bare en anden base, eller hvad? Måske... Eller hvad? Der er kameraer her også. Kan man noget med det? Nej, det ligner ikke en anden base, gør det? Er det hele den her min base, eller hvad? Og så den der over ved siden af det, så... Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde rundt i det her. Nu ved jeg, at vi har lidt penge i hvert fald. Så kan vi købe lidt.
ikke så meget gjort endnu, men det kommer der nok, når vi gør det her. Ja, vi kan gøre en kamera mere, og så kan vi gøre en worker mere. Aktativ. Er det sådan en reklame, vi laver her, eller hvad? Det tror jeg. Mere lys. Sæt ikke. Og der har vi næsten ikke penge. Det har vi penge til lige mindst. Kom så. Og den der. Hvad er der herovre? Tubes. Tube 2. Tube 1. Sæt 1 storage. Jeg tror, at vi gør det, at at vi ses lige om lidt. Så er jeg tilbage igen med lidt over 25.000, så lad os se, hvad vi kan få det for det. Vi køber nogle af de her tuber. Hvad det så er? Ah, det er sådan noget heroppe. Ceiling lights. Ja. Og tube 1. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal have sådan nogle tuber. Det skal vi umiddelbart have. Det virker lidt mærkeligt. Ja, ja. Vi går bare herud så. Sæt en hallway. Sæt en exterior. Okay. Så var der en sjov bygning. Hvad var det, jeg kørte om til at købe der? Og så har vi noget. Og så bygger vi en anden sæt herovre. Ja, sæt 2. Okay. Det vil sige, er der en worker? Der er en worker her. Jeg vil gerne have en worker. Det er Arlette, jeg vil gerne have en anden worker. Er der ikke nogen her? Jeg tror, vi tager den her først. Kamera Mark. Og så har vi lige præcis rød til worker 10. Actor Jake. Har vi råd til noget af det her? Har vi råd til noget lys? Det skal der til. Og vi har råd til et stort træ. Det skal der til. Så tror jeg i hvert fald, at jeg skal spare, ja, måske nok 100.000 sammen, vil jeg tro. Fordi tingene bliver, begynder at blive dyre. Og jeg kan godt lige købe et lille træ også. Og en blue screen. Nu siger jeg lige noget her. Men det der kommer ikke til at virke. Fordi de her træer, de er sådan lidt blålige i det, så de kommer altså også til at forsvinde, hvis du erstatter den der. Så det kommer ikke til at virke. Der kunne man, herinde kunne du godt have brugt blue screen. Fordi der er ikke noget, der er blot som sådan. Og se, selve bladene deroppe, de er faktisk også blottet, så dengang til det her også skulle det have været en green screen. Nå, men jeg vil spare, ja, jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan spare 100.000 sammen, og så ses vi lige om lidt. Så er jeg tilbage med 100.000. Og lad os starte med at købe den her worker. Så det er Akta Tyler, fordi så kan de kæmpe lidt. Ikke han har, hvad har han? En maskinpistol, eller hvad? Så skal vi have lille græs. Eller buske. Det kommer altså ikke til at fungere med det her bluesvind. Altså halvdelen af træerne forsvinder. Skal vi have noget lys? Og hvad er det? Så, Lightview Guide.
han står lige udenfor. Gør han ikke? Han er ikke inde i shottet. Hvad i verden er det? Hvad går det her ud på? Så er vi en eller anden bro. Kører vi lige ryggeren først. Og så er noget med et stort kamera. Kameramand, og så skal vi have den her. Det er Spider-Man. Hvem er så det her? Det er Otto. Nej, det kommer ikke til at filme, men der er ikke. Hallo, Markus, du filmer altså mikrofonmanden. Du skal jo filme hernede, jo. Nå, jeg har ikke flere penge. Hvad er den her, den filmer? Den filmer den vej, den får jeg heller ikke noget. Bare to, okay. Hvad er der herovre? En green screen. Hvor langt bliver den her? Den her bliver ikke så lang, for det er 100.000. Det er noget, der er ikke så langt. Der er lige gjort ind i en anden. Men altså, Mark, du filmer mikrofonen. Mark, hvad sagde du? Du filmer mikrofonen med en Hank. Det er ikke der, du skal filme. Du skal filme dernede, jo. Og så står det her kamera i øvrigt også forkert, fordi hvis den filmer den der vej, så filmer kameraen en anden. Det dur heller ikke. Faktisk skal det her kamera herover stå. Det vil give mening. Så kan du godt skyde her, og han kan godt skyde den vej uden. Det giver problemer. Det er det, vis er det. Nå, men jeg sparer altså nogle flere penge sammen, og så ses vi lige om lidt. Så er jeg tilbage med, jeg ville gerne have haft 1 million, men så meget ved jeg ikke, det blev lige knap 800.000. Vi skulle købe den her nede, ja. Det var sådan, det var. Inbridge. Og så Z4. Hvad har vi hernede? En eller anden strandting. En green screen. Og Worker. Van Henry. Sam. Robert. Nogle palmetræer. Mere kamera. Og kameramanden Robert. Så er der en båd. Og en green screen. Og så er der en worker her. Actor Jack. Og pirat. Ja, det giver faktisk mere mening, de her kameraer. Sam skal bare lige passe på, at han ikke kommer lidt for meget ind. Hvor er det? Vi tager nogle af dem herovre.
Jeg er altså ikke sikker, at det der kommer til at fungere. Jeg tror altså bare, at benene vil synge ned igennem. For at være helt ærlig. Jeg tror ikke, vi har råd til hele den her. Pengene er allerede. Det er væk. Nu er der ikke flere penge. Men jeg tror egentlig, jeg vil gøre det. At jeg siger, det var det for den her episode, og så må vi lave videre en anden gang. Så jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis du vil lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, hvis du også er med for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video, og eller lege sig. Farvel, folkens.